det her har jeg aldrig prøvet før. At skulle finde en skilt med mit eget navn. Ej. Jeg tror sgu, der er guld herinde. Hallo, sir. How are you doing? Hello, sir. Welcome. Thank you very much. I'm good. How are you? Oh, thank you, sir. Det er virkelig venlighed, det her, ikke? Min taske, den blev taget nu og båret med her af min hotellets afhentningsmand her i Istanbul. Okay. Thank you.